Peter Gade og Kenneth Jonassen står klar inde på banen her i Arena Fyn, klar til semifinalen ved Denmark Open. En overraskelse er det, at de begge to står her, fordi turneringen var altså rigtig stærkt besat nede i den her del af feltet, hvor de begge to har stået. Men de har gjort det godt, Peter Gade og Kenneth Jonassen, og nu kan vi altså endnu en gang få udkæmpet den her, det her, hvad skal vi sige, Battle of Denmark i herresingle, som de har udkæmpet så mange gange, og oftest med, ja faktisk som regel med Peter Gade som vinder, men også med en Kenneth Jonassen, som altid giver alt, hvad han har, for at se, om det nu skulle være den her gang, det skulle lykkes for ham at besejre Peter Gade. Det er jo en meget, meget speciel kamp det her, fordi Kenneth Jonassen, han er meget tæt på karrierestop. Han har faktisk mere eller mindre stoppet karrieren. Spiller lige French Open i næste uge også, men det her er hans sidste sådan store optræden på dansk grund. 34 år er han blevet. Han ligger altså 6'er på verdensranglisten og seedet 5 her i turneringen, Kenneth Jonassen. Hans vej her til semifinalen er gået via Mark Schwiebler. Der spillede han faktisk rigtig godt og vinder over en god modstander, ganske klar. Han var ikke tilfreds med indsatsen mod Erik Pang. Og så i går, der var det nok mere på vilje og fight, at han besejrede Chetan Anand med de klare cifre i anden og tredje sæt, fordi det var ikke karrierens bedste kamp for Kenneth Jonassen. Og han sagde det også selv, at han var nok lidt berørt over det her med, at han, når han gik ind på banen, ikke helt kunne vide, om det måske var hans sidste store kamp på dansk grund. På den anden side af nettet, der står altså Peter Gade, som har været plader og skader, og som ikke har haft de helt store resultater i en længere periode. Vandt jo Malaysia Open i starten af 2007, ellers har han ikke vundet nogen Super Series turneringer. 31 år er han blevet, og derfor må vi sige, at han stadig har gode år i sig, Peter Gade, hvis han kan holde sig skadesfri. Han er 10'er på verdensranglisten og seedet 7'er i den her turnering. Han har haft god modstand på sin vej. Helt ung kineser, Liu Yi, som tidligere har voldt ham lidt vanskeligere, den vinder han ganske klart. Slår også Diki Payama klart. Og så overraskelsen, at han slår en Tianjin nummer 4 på verdensranglisten. OL-bronzevinder. Meget, meget stærk kineser Tianjin, som vinder. Ret skal være ret, har set spillet bedre, end han gjorde mod Peter Gade, men det skal ikke tage noget fra Peter Gades sejr, fordi han spillede altså også selv en rigtig, rigtig flot kamp mod Tianjin, og sejren var aldrig rigtig i fare. Vi så en Peter Gade med masser af tålmodighed i sit spil, og det er altså også det, der skal til for at besejre de bedste kinesere. Morten, de her to spillere, de kender hinanden. Ja, der er ikke en af dem, der kan lave et slag, som den anden ikke har set før. Nej. Hvad bliver det for en slags kamp? Jamen, jeg tror faktisk, det kan blive en meget sjov kamp. Jeg tror, at det kan blive en rigtig underholdende kamp. Jeg tror, at begge spillere et eller andet sted kommer til at spille rimelig frit. De kender hinanden godt. De er glade og godt tilfreds med, hvor langt de er kommet i turneringen. Ikke at det skal være en stopklods på nogen måde. Men de har spillet mod hinanden så mange gange, at Peter, hvis han skulle tabe en enkelt gang, så vil han sige, okay, så byt da. Og Kenneth, han vil på den anden side sige, at det her er min sidste store kamp, og jeg skal spille med Peter. Nej, hvor bliver det sjovt. Ja. Så jeg tror, det kan blive en rigtig god kamp. Det håber vi i hvert fald på. Peter Høgh Gade, Danmark. Uanset hvad, så er vi i hvert fald sikre på, at vi har en dansk herresingefinale. Peter Høgh Gade to serve. Love all. Play. Allerede i den første duel kan vi i hvert fald se, at der bliver ikke sparet med krudtet. Nej, der bliver gået til vaflerne. Det der bliver Kenneths helt store problem i den her kamp, eller ikke hans udfordring, som det jo så smukt hedder på dansk i dag, at det bliver lige præcis den situation, han er i nu, han skal serve. Peter, han lægger et enormt pres på Kenneths serve. Og hvis Kenneth kan serve godt, og holde Peter lidt væk fra at komme i angreb lige der i de første 2-3 bolde, så har han en chance. Gør han ikke det, så bliver han blæst ud. Han kom faktisk under pres her allerede efter serven, men fik kæmpet sig ud af det. Nå, det var langt op.
Det kunne man lige frem høre. One, two. Kenneth Jonasen ind på det her forsøg på en overspilling fra Peter Gade. Ja, det er godt slået af Kenneth. Den sidder på den rigtige side af kroppen på Peter derinde på forhåndssiden der. Sidder rigtig godt. Havde den kommet over, så vil jeg så sige, så havde Kenneth været lidt på den. Så var han presset. Som der. Det er stadigvæk det her billede, at det er Peter Gade, som angriber og presser Kenneth Jonasen, og så er det et spørgsmål om, om hvorvidt Kenneth Jonasen han kan modstå presset. Ja. Kenneth er inde et par gange og angriber lige i starten af duellen og kommer ikke rigtig igennem, og så bliver det sådan lidt tilbage til det gamle. Gade har helt klart initiativet, og Kenneth han skraber alt, hvad der kan skrabes. Jonasen startede pointmæssigt bedst foran med 6-2. Ja, det er jo sådan her, Kenneth skal spille, hvis han skal vinde. Han får rigtig, rigtig meget over i sit forsvar, men konstruktivt, han får lagt et fornuftigt pres, så Gade faktisk kan slå nogle direkte vindere på ham. Men det der, det bliver desværre. Kommer han, kæmper han så virkelig godt ud af os. Så kommer med vel der fra Peter Gade. Ja, det er lige præcis servesituationen, der bliver det helt, helt afgørende. 3-6. Han kommer ikke helt op til den. Nej, han var der ellers, så det er det, han er lidt utilfreds med. At han havde faktisk muligheden. Godt spiller Peter. Rigtig, rigtig godt komme ind i den der round ahead første gang og få lagt presset ind på kroppen, og så bliver det afgjort. 7. Det der. Det er rigtig godt. Stærk pres. Ja, det er ikke ret mange andre spillere i verden end måske lige præcis Lin Dan og Lee Chong Wei, som kan komme fri, når Peter Gade han lægger det her pres ind. Mange af de andre, de har altså problemer. Jeg kunne måske nævne et par stykker mere, men... Det er Peter helt sikkert ikke tilfreds med. Han havde tilspillet sig det initiativ, han gerne ville have. Rigtig godt. Der kommer initiativet, så styrer han derfra. Der har han læst, hvor løftet kommer hen, Kenneth Jonasen. Ja, men igen, han kommer godt ud af servesituationen. Han får stadig presse, kommer ind på kroppen. Han får lige afværet den, og så kommer løftet. Det er en Kenneth Jonasen, som har startet den her kamp jo helt, helt anderledes, end han spillede i går mod Shirtananan. Han ser faktisk ud, som om han spiller frit. Det gør han. Han spiller fuldstændig frit. Den får, hvad den kan tage.
Godt presset af Peter. Rigtig, rigtig flot duel. Point til Kenneth Jonassen. Foran med 11-5 her ved opholdet, som jo så er et lidt anderledes ophold, end vi ellers er vant til at se. Der er altså ikke nogen af de her spillere, som bliver coachet. Nej, det ligger jo i sagens natur, når det er to danskere, der spiller mod hinanden. Men jeg kan virkelig se, at det her det er en duel, der absolut ikke passer Peter. Han havde initiativ adskillige gange i løbet af duellen, hvor han havde mulighed for at få det afgjort, eller i hvert fald fik lagt sig fornuftigt det pres, at han kunne få den afgjort. Og Kenneth gang på gang får spillet sig fri, og går så i sidste ende hen og vinder duellen med sådan et maskeret slag op til forbanen. Ja. Godt næsten med det samme, Kenny Jonassen, den var løftet ud. Ja, men det skulle have været afgjort inden. Der skal den være afgjort. Det er godt reddet Peter. Stærk reddet. Det kan blive ret afgørende for det her sæt, at Peter redder sådan en og kommer godt i gang. Så en mere ud over baglinjen. 7-11. Det var 3 point i træk til Peter Gade. Det er sjældent, man ser Kenneth være så aggressiv på nettet, som han har været her. Det klæder hans spil virkelig, synes jeg. Den bliver lige overplaceret, krydsen der. 9-12. Det er et godt spillet af Peter, det er godt dækket af. Kenneth har haft held til at og spille de der lidt flade løft ned i hans forhånd, men den gang der lykkedes der selv. Ja, han hopper højt op til den. Peter Gade når den meget tidligt. Ja. Han havde set den. Ja, der gik catcheren. Det var synd for Peter. Han havde spillet den. Han havde fuldstændig styr på det der. Kenneth fordummede sig lidt igen ved at få lagt op i forhånden lidt flat. Men catcheren springer i det øjeblik, han slår til bolden. De her spillere spiller jo med rigtig hårde opstrækninger i deres catcher. Ja. Så den skal altså ikke rammes ret meget urent. Så springer strengen. Ja. Jeg lige vil sige, alt andet ind i midten, så er den gået. Til Kenneth Jonassen.
godt spillet af Peter. Kenneth har virkelig initiativ i duellen langt hen ad vejen, og jeg går meget til angreb på Peter. Peter står godt fast, står godt i sit i forsvar, og så kommer der en rigtig god vinkel der. Jeg ser jo ind imellem, når to spillere, der kender hinanden så godt, som de her to gør, så kommer der ikke noget særligt seværdigt ud af det, når de mødes. Men det gør der altså, når de her to spiller mod hinanden. Ja, jeg synes, det er en flot kamp indtil videre. Jeg er jo ked af, jeg må sige, at den der Kenneth havde til 12 der i starten, der stod det 11-6. 11-5 er jeg faktisk lige ved at tro. Så der havde han chancen på 12, og det er lige før, man kan sige, at han bliver straffet nu for ikke at få den ned. Det sætter Peter lidt i gang. Spiller godt begge to. Det er Peter Gade, der bestemmer farten derinde. Kenneth Jonassen har lige angrebet lidt på et tidligt tidspunkt i duellen, men han formår ikke rigtig at true Peter Gade. Nej, Kenneth kan ikke komme igennem med sit angreb og bruger rigtig mange kræfter i øjeblikket på at prøve. Og i det øjeblik, at han spiller sig selv lidt ud af kampen, vil jeg sige, ud af duellen, så slår Peter kontra lige med det samme. Nu er der altså kontakt. Hvad er 13? Ja, han gør det heller ikke let for Kenneth Jonassen her. Ej, det er nogle fabelagtige gode smash, der er blevet fyret af lige her på det sidste der. Ja, det er jo cool eller pest. Du kan jo prøve at gå til den ene side, så kommer den anden omvendt, ikke? Ja. Hvad skulle jeg vel? Tager en lille chance der, Kenneth Jonassen, og rykker frem. Ja, man får ikke rigtig noget ud af det, synes jeg. Jeg synes, at den bold, han får spillet der. Det bliver ikke rigtig noget. Det er selvfølgelig super ærgerligt for Peter. Den er helt op at kysse op på kanten. Men Kenneth fik ikke rigtig noget ud af sit angreb, synes jeg. Kenneth Jonassen måske er ved at være lidt mærket. Han er jo altså en spiller, som normalt godt kan lide de her lange dueller, men dem, der kender Kenneth Jonassen, ved også godt, at han møder ikke op til Denmark Open uden at være i form, men han træner jo ikke på samme måde længere efter OL, som han gjorde op til. Og Peter Gade, han er ovenpå nu. Ja, Peter har fuldstændig kontrol over det i øjeblikket. Kommer stærkt tilbage fra at have været bagud ved pausen der ved 11 og kom op og fik kontakt på 13-13, og nu fører han 16-14, så altså Peter har rimelig styr på det i øjeblikket. Kenneth kan slet ikke komme igennem med sit angreb. Ikke noget godt kryds der fra Kenneth Jonassen. Bliver straffet med det samme. Ja, jeg tror ikke, Kenneth har fået én smash ned i de sidste 10 minutter næsten. 18, det er et stort cadeau til Peter for rigtig godt forsvarsspil. Han står godt på banen i øjeblikket. Det bliver tit fokuseret på Peter Gades gode offensiv, men han har altså også en god defensiv. Ja, det skal man jo i sagens natur have. Altså, man kan jo ikke spille et spil, hvor man styrer hver eneste duel og har fuldstændig styr på det. Altså, man bliver nødt til at afgive initiativ en gang imellem, og så skal man jo selvfølgelig have et godt forsvar, der kan hive den tilbage. Det er jo katastrofe for spillet, som jeg tænker, hvis jeg løfter den, så har jeg tabt bolden. Så er det ikke nemt. Et godt slået til gengæld fra Kenneth Jonassen.
han kan også lige så godt gå ind og sætte alt her i afslutningen af det her sæt. Det er bare svært, når Peter Gade spiller, som han gør i øjeblikket. 19-16. Det er godt nået. Og så er han altså alligevel så hurtigt ned og slår ned på den næste. Den går ud, og det havde Peter Gade set næsten fra det øjeblik, den forlod Kenneth Jonassens catcher. Giver 3 sætbold til Peter Gade. Det er en flot måde at slutte det her sæt af på. Der kom altså lige et par krydsopsamlinger fra begge spillers forhåndsside. Og efter en start på det her sæt, hvor Kenneth Jonassen, man kan ikke sige, at han var ovenpå, men han var i hvert fald foran rent pointmæssigt. Så er der alligevel Peter Gade, der slutter dag med at afgøre den til 21-17. Jeg synes, det klager Peters spil utrolig godt, at han spiller en lille smule mere henholdende og lader Kenneth komme til sig. For hans forsvar, han står godt i sit forsvar, han er god til at slå kontra. Og når han slår de her kontra, så vinder han jo utrolig mange af dem. Hvorimod, at det vi tit og ofte har set tidligere, er jo, at Peter, han, det er 180 ud af 0-0 spil, og der er angreb fra alle vinkler. Og så et eller andet sted, selvom Peter har så utrolig varieret angreb, så bliver det stereotypt. Og her, det der tit sker også, når Peter spiller, det er, at han spiller sig selv tynd. Han kommer til at hænge lidt for langt ude på en eller anden angreb og satser lidt på et eller andet. Og så er forsvaret på den anden side for godt, og så har han spillet sig ud af balance, og så er hans forsvar ikke godt nok. Her, der står han godt på banen og venter selv på sine chancer. Og der er markant forskel på de to ting. En statistik her med netpoint, der siger 1-0 til Kenneth Jonassen. Det vidner jo ikke om pokkers meget satsning på netspillet. Nej, men de har været gode til at løbe væk, begge to for nettet. Det synes jeg, der har været rigeligt spillet op, men der bliver bare ikke vundet derop. Nej, de er gode til at løbe væk begge to. Løftet blev alt for kort. Jeg tror, Peter Gade lige blev blændet lidt, da han skulle slå til den af lyset. Se, det mener jeg også er en bold vundet ved nettet, jo. Der er løftet gået ud på baglinjen. Så selvom at man kan sige, at den ikke bliver løftet op i nettet, så synes jeg stadigvæk, at det er vundet på nettet. Det er det der med, hvordan statistikkerne bliver talt. Ja, der skal ned ad linjen igen. Der var langt op der.
Godt spillet, Peter. Jagter virkelig Kenneth rundt hele duellen. Og det er altså de der bolde, som den sidste her, Kenneth Jonassen, han skulle frem til. De gør altså så forfærdeligt ondt, når man skal helt ned dybt i de her hjørner op i nettet. Det er sådan nogle, der trækker tænder ud. Helt sikkert. Og når jeg siger, at de gør ondt, så tror jeg så rent faktisk også, at de sådan fysisk gør ondt på Kenneth i dag. Det man ser til forskellen på Peters og Kenneths smash er jo det, at jeg tror egentlig, de slår lige hårdt. Ikke den ene slår hårdere end den anden, men det Peter er bedre til end Kenneth, det er, at Peter er bedre til at få sin smash dejle. Han kan virkelig få dem ned foran sin modstander, som gør, at det er rigtig svært at tage dem. Han er lidt fortsat i den stil, som han sluttede første sæt af med. Peter Gade, han er i god balance og i kontrol foran 7-2. Ej, det er skarpt. Dem har haft god succes med, dem her, Kenneth Jonassen. Ja. Men igen, så synes jeg jo, at Peter, han spiller rigtig klogt. Han havde faktisk et par chancer i løbet af duellen, hvor vi normalt vil se, at han vil slå til. Men han ved, at Kenneths forsvar er godt. Han ved, at han måske spiller sig selv tynd. Så derfor så venter han lige en ekstra chance. Nu vinder han godt nok ikke den duel, men det klæder igen, som jeg siger, det klæder han spiller, at han ikke tager chancen til tidlige duellerne. Løft ud. Peter Gade foran. Med 9-3. Kenny Jonassen, han er virkelig under pres nu. Ja, jeg tror faktisk også, at Kenneth er under pres rent fysisk, forstået på den måde. Jeg tror, han der er et eller andet i hans hofte, hvor han... Han har været i en yderstilling, hvor at, han virkelig kan mærke det. Han bevæger sig ikke helt så fedt, som han gjorde i starten. Ja, vi kan også se her, han går og strækker lidt. Ja, jeg tror, han har nogle problemer. Det har han. Han har jo heller ikke lagt skjul på Kenneth Jonassen, at når han nu stopper sin karriere, så er det simpelthen fordi kroppen siger fra. Ja, det er jo kun en naturlig ting. Tiden er inde, og den er blevet slået godt rigtig mange gange. Så det er nok på tide at sige stop. Han fortsætter jo i et job. Ja, du havde ret. Han vil godt lige have en ind og kigge på hoften. Han fortsætter jo som en del af det danske landshold, om man så må sige. Fordi Kenneth Jonassen, han overgår jo til et job som centertræner og med ansvar for de danske damesingler og damedobler, altså som en del af landstrænerteamet. Ja. Ja, der er blevet lavet en ny model end det, der har været tidligere. Nu når Sten stopper som landstræner, så har man valgt at lave et team af trænere, som skal varetage, kan man sige, forbundets interesse. Klart med sportschef Finn Trejrup i spidsen, men ingen tvivl om, at det er en lidt anderledes måde at tænke på, at man gør det som et team, frem for at en enkelt person sidder med hele ansvaret.
det. Det er simpelthen fordi jeg kender, at han har været ude i en eller to yderstillinger, der har gjort rigtig, rigtig ondt. Og jeg synes, jeg lagde mærke til det. Det kom allerede i første sæt på et tidspunkt, og der kunne jeg se, at den er ikke god. Og han har så kæmpet videre med den, men det bliver mere og mere, som han siger. Den bliver mere og mere, altså det gør ondt. Der kommer til at sidde ligesom en knude, og det spænder mere og mere. Man kan sige, det her, det handler jo ikke om, hvorvidt Kenneth Jonassen, han forværrer skaden på den måde, at han så eventuelt ikke vil kunne spille i næste uge i Frankrig. Det gør det måske også en lille bit smule, men det han jo selvfølgelig også er interesseret i at få at vide, det er, kan det her være noget rigtig alvorligt? Ja, men altså, det er en lille pause. Jeg vil sige det sådan, at jeg har lige tabt ordene, men Kenneth, han ved jo godt, at det her, det bliver rigtig, rigtig svært. Og hvad kan en fysioterapeut gøre? Altså, hvad skal han gøre lige her nu? Det er jo ikke sådan noget, man lige binder ind og taber op eller noget som helst. Det er enten så kan man spille, eller så kan man ikke spille. 12-3. Og Kenneth Jonassen, han forsøger i hvert fald. Peter Gade foran med 12-3 nu. Og så er det klart, så når vi også på et eller andet tidspunkt til et punkt i den her kamp, hvor Kenneth Jonassen måske mentalt begynder at måske koncentrere sig om at nyde de sidste par bolde inde på banen. Ja, han prøver bare at komme pænt igennem og ikke tabe alt for meget ansigt, men jeg kan se, han har slet ikke det tempo i benene, der skal til nu, så laver vi sådan nogle der i stedet for frem til dem og ser, hvad er, om man kan vinde lidt deroppe. Ja, for en ting jeg ser, han får ikke noget på æret på det gade her. Nej, selvfølgelig gør han ikke det. 4-13. Det er det gør ondt. Det er langt. Han bliver dømt ind. Det er lige korrigeret. Linjedommeren korrigerer. Dømt ind pointet til Kenneth Jonassen. Den sidder i hvert fald også tæt. Det er der. Ja, der har han ikke en chance. Nej. Alt hvad der kommer der på den første tredjedel af banen, det gør rigtig ondt. Og den ligger godt fra Peter Gades side. Foran med 15-6. 15-6. Hey. 7-15. Søger selvfølgelig stadigvæk. Kenny Jonassen hvert point. Pynter jo nu. Linjen. 16-7. Ja, begynder så småt at nærme sig inde på en stor international karriere for Kenneth Jonassen. Skal jo altså efter planen også spille French Open i næste uge, og så er der faktisk kun et Copenhagen Masters mellem jul og nytår i Falconer tilbage. For hans vedkommende, han betragter selv det her som sin sidste store internationale turnering på dansk grund. Og der er ikke ret mange bolde tilbage i den. Peter Gade har været for stærk i den her kamp. Han har sådan set, bortset fra en start, hvor Kenneth Jonassen havde godt fat, så har det været Peter Gade, der har styret løgene. Ja, Peter har spillet en rigtig fornuftig kamp indtil man kan sige, det blev afgjort her med en lille skade. Der synes jeg, Peter han har helt klart stor fortjeneste af kampen.
har spillet lidt anderledes, end vi plejer at se ham, og det synes jeg, som jeg har sagt nogle gange tidligere, det klæder han spiller rigtig godt. Det er nogle ting, som jeg måske som træner og badmintonmand jo har let at kigge efter i mange, mange år, at der måske ligger en større variation i tingene fra Peters side. Og jeg synes, det er rart at se. En lille detalje. Her på falderæbet fra Kenny Jonassen reducerer til 9-20. 9-20. Det er det slut. Peter Gade vinder ganske klart efter et flot første sæt, hvor Kenny Jonassen virkelig giver Peter Gade kamp. Så er der ikke rigtig så meget at snakke om. Og jeg tror altså også det, Kenny Jonassen han lige siger til Peter Gade her, det er, at Peter Gade spiller en god kamp og vinder. Altså ganske, ganske klart med 21-17, 21-9, men fortjent. Og tak fast klapsalver til Peter Gade, eller slutter til Kenny Jonassen, vil jeg faktisk vurdere, at de her klapsalver er til. Folk her i hallen ved jo godt, at det her, det var hans sidste store kamp, og slutter jo med maner med en semifinale i Denmark Open på Super Series-niveau. Morten, det er en værdig afslutning. Helt sikkert, det er jo en karriere, som de færreste ville have spået, da Kenneth han startede i sin tid, og han har jo gjort det fantastisk godt, synes jeg. Han har kæmpet med sine ting, og han har udviklet sit talent, og der er jo tit, når jeg sådan er rundt og holder sådan nogle forskellige indlæg rundt omkring, så bliver man spurgt, hvad er talent? Og jeg plejer gerne at sige, at der er talent, det er to ting. Det er viljen til at ville, og det er evnen til at lære. Og der må jeg sige, at Kenneth han er en fantastisk eksponent for det. Det har han gjort rigtig godt. Ja, kan vi se, hvordan pointene fordeler sig. Peter Gade, han har altså to lange stimer der i starten af det her andet sæt på to stimer og 6 point. Men vi må også sige, Morten, du har været inde på det, du har rost Peter Gade for det, men denne her måske en lille bitte smule lidt mere afventende, lidt mere tålmodig spillestil, det er vel den han skal kunne finde den her tålmodighed, hvis han skal stadig kunne bide skære med de bedste spillere i verden. Jamen, ingen tvivl om det, og det der jo så er det helt, helt afgørende for Peter at kunne gøre det her mod de allerbedste, det er jo, at Peter har den fysik, der skal til. Troen på, at fysikken den holder hjem, så hvis det er spørgsmål om løb, jamen så er jeg lige så god til at løbe som de andre. Hvis man føler sig fysisk presset, så føler man jo også, at man skal ud af busken noget tidligere, fordi man skal ud og score nogle point, for ellers så holder jeg ikke hjem i længden. Og så er man bliver tvunget ud i at tage for mange chancer. Så det er jo meget et spørgsmål om at kunne spille den her spillestil, er også meget et spørgsmål om at have den fysik og den luft og de kræfter, der skal til for at kunne holde den hjem. Betyder det, at Peter Gade måske skal... Nu ved vi her op til Denmark Open, der har han ikke spillet så meget, som han har ikke spillet så mange turneringer, ja, som tidligere. Han er blevet far for anden gang og har droppet nogle turneringer på grund af det. Betyder det, at han måske skal til at planlægge sit turneringsprogram med lidt færre turneringer og lidt mere træning, eller hvordan skal han formå at holde til det fysisk? Ja, altså det han skal have, det er, at han skal have spilleglæden. Og det, der er vigtigt for Peter, det er, at spilleglæden er der hele tiden. Så er der jo klart, at så spiller alle spillere bedst, men for Peter, der betyder det rigtig meget. Så det kan da godt være, at han skal måske tage en turnering eller to færre, end det han normalt gør. Og han er jo trods alt, han bliver faktisk 32 her til december. Så det kan da godt være en mulighed, men det, som jeg synes, der er rigtig vigtigt for Peter, det er to ting. Han skal holde sig skadesfri. Han skal synes, det er sjovt at spille badminton. Og han skal være i god form til at kunne spille det spil, som vi faktisk ser her og også så noget af til OL.